Men hvis du ikke kommer hjem? Men hvis du kommer hjem med kun et ben? Jeg var bange for, at han skulle dø. Og jeg var bange for, at han skulle opleve ting, som kunne være rigtig, rigtig svære at komme over. Det der med at skrive sit afskedsbrev, det snakkede vi om, at hvad nu hvis. For jeg kunne også bare have sagt, at det var også frygteligt, og hvor er det forfærdeligt. Vi kunne græde alle sammen, mens han var væk. Men vi kunne også lige så godt glæde os helt vildt til, at han kom hjem. Og det gjorde vi også. Altså, det var rigtig dejligt, at han kom hjem igen også. Der er et møde imellem den hjemkomne soldat og hverdagen, som kan give nogle udfordringer. Det kræver noget at komme hjem og finde sin plads igen. Det kan være, at børnene har fået lov at sove i ægtesengen, eller det kan være, at de andre faktisk er blevet rigtig gode til nogle ting. Det at være pårørende til mand i forsvar, det har faktisk været rigtig svært. Men jeg har for eksempel haft kolleger, som har direkte sagt til mig, hvordan kan du tillade, at din søn tager i krig? Hansen repræsenterer Danmark, og han kæmper for noget, der hjælper hele verden. Det er faktisk det allerværste, er, når børnene står der ved siden af. Det er sådan noget med, når hvor mange har nu slået ihjel. Hvis der er brug for ham, så skal han jo selvfølgelig udsendes. Men jeg vil selvfølgelig hellere have ham herhjemme. Det er der ikke nogen tvivl om.